Goddag, far. Det kan da ikke passe. Det kan da ikke være dig, Jens, der er kommet hjem efter alle de mange års forløb. Er det ikke Jens? Men det må da være dig, Jens, ikke? Det er Jens. Læg goddag, Jens! Hvor længe bliver de hjemme? Måske lidt længere, end jeg havde tænkt mig. Jeg er måske også mine ønskedrømme. Hvad bestiller de egentlig her, om jeg må spørge? Hvad med at købe en kår herhjemme? De vil aldrig regne. Godsa, at du sidder i alvorlige økonomiske vanskeligheder. Når først vi tager fat her, så skal de se, hvor pengene vælter ud af jorden. Er det ikke romantik at se sådan en ny verden mylde op frem? Arbejde, produktion, penge. Penge, penge. Bare de kan tjene penge, så er de ligeglade med, hvad de slår i stykker. Du har handlet ilde. Og der handles, der spilles. Jeg pifte på dine penge. Byen her har længe nok ligget i et dvale. Jeg hader den fyr. Nu får den chancen. Bare ud af magten. Ho, ho. Næste gang får du par på hovedet. Og jeg hader faktor deres tyv. De må ikke tabe humøret, Jesper. Din kold og beregnende kræmmerchef. Og gør helvede til. Jeg fik fat i den rigtige ende. Nej, det var en sjov streg. Ja, det er ikke noget strafbart. Jeg hader fattigdom. Dumme knæt. Jeg har købt bøgeholdet. Du kan sætte det på min regning.